Jeg hedder Lars Aaen Tøresen, og jeg er udviklings- og kommunikationschef i Peter Larsen Kaffe. Hos Peter Larsen Kaffe er vi samlet om kaffen, og der er ikke noget bedre sted at være det end på en festival. Smuk Fest er et fantastisk fællesskab, som vi har været med i mere end 10 år. Og for Peter Larsen Kaffe er det et sted at mødes. Mødes med vores kunder og glade kaffedrikkere, og mødes med folk og forretningsforbindelser, vi har. Og udvikle nye produkter. Når vi drikker en kop kaffe, så udtrækker vi mindre end 1% af den ernæring, der er i kaffe. Resten, det vil sige mere end 99%, er tilbage i kafferumset. Det kan vi lave alle mulige fede ting af. Og det er det, vi gerne vil udforske. Det, vi viser frem her, er forskellige produkter og løsninger med kaffegums. Du kan tage et brusbad med sæbe, hvor vi har iblandet kaffegums. Du kan få scrubbet dine hænder i samarbejde med e-cooking. Vi har espresso martini, som er lavet af kaffegums sammen med Nordlund, som i øvrigt også indsamler al vores kaffegums på pladsen og anvender til deres produktudvikling. Du kan også donere din kaffegums. Og det eneste, du gør, er egentlig realitet, at du tillader, at vi bruger din kaffegrums til at udvikle livsstilsprodukter sammen med e-cooking. Og skriver du det op til vores crowdfunding, så modtager du samples, når vi har produkter klar.